Jeg er så ringen, mand. Hvad sker der? Kom nu i hullet. Jeg sidder af, vel? Vil du med i hullet, eller hvad? Og det skulle du ikke have sagt. Det sidste det, jeg fik for sat. Du har brugt træ. Lad nu være, mand! Har du ikke kært? Du har brugt træ. Jamen, de bliver med at tage den foran. Det var ikke rigtigt. Det var ikke et også, der skal gøre det, altså. Fucking lortespil, mand. Hvad er det? Lad nu være med at blokere for hullet. Nå, lad nu være! Nå, sådan der! Kom nu, Liv! Kom af! Du skal ikke rykke ud i banen, Nej! Jeg kommer til at skyde vand! Fuck, lortehul, mand. Jeg ved, ikke stort nok. Hvad er det her? Nej! Jamen, hvorfor vil den ikke komme i hul, mand? Det sagde hun også i går, ikke? Fuck, man bliver svin, du er alfa. Hvad kan den her? Jeg er for fucking for lille til det der, mand. Den er for lille, hun er den der kræfter som ude til min borgen, mand. Hvad for så dille? Jeg brugte 3 fucking strokes på det der. Fuck, man, jeg sidder bare og spiser stjernemix. Fuck jer alle sammen. Frisk og fyldig. Bør nydes afkøle. Det sagde hun også i går, ikke? Kom nu i det hul. Kom i det, kom easy. Og hvorfor er den så lille lige pludselig, mand? Det vil sgu da ikke være så realistisk, det spil her. Hvad er det her? Altså, hvad er det, jeg skyder med? Den er så lille, så du ikke kan se. Nu fik du den normale størrelse tilbage. Og det skulle du ikke have sagt. Det sidste det, jeg fik for sat. Jeg får den ikke hårdt nok, mand. Hvad sker der? Oh, du får den ikke hårdt nok. Hvad nu det her? Hvorfor skal jeg være så grande? Hul 6. Det er sådan et kæmpe sted. Hold da herovre. Hvad sker der for det her? Jeg kan ikke komme i hul, mand. Der er nogen, der bliver med at parkere. Jeg kan ikke komme i hul. For helvede. Så må vi jo lige give dig noget instruktion. Jeg mener, jeg er så rasende. Du er også slaver. Jamen, jeg prøver at komme op i hullet, mand. Var du ikke op i hullet for 5 minutter siden? Nej! Det er ikke et hul endnu, vi skal... Kan du sige andet end det? Jamen, den er så tæt på at komme, mand. Yeah. Ja! Kom ind her. Fuck, den hopper, mand. Jamen, så fryger den helt forkert af vej. Ej. Hvor du den helt anden side? Jamen, jeg kan ikke finde ud af, hvor det er. Ja, TP mig lige. TP mig lige. Og gør bare no-clip. Hvad er det, kom lige nu? Men jeg kan ikke se hullet. Der er alt for langt. Ej, hvor jeg ringe. Ej, men jeg gider ikke, men jeg fucking lort er spændende. Jeg gider ikke. Fuck det nu! Nu rammer jeg den der. Nej, jeg var god. Holding one. Du fucking hopper i hullet lige foran mig. Det der, det gider ikke. Nu er det sjovt. Ej, nu stop. Det lækker. Ja, lad mig trække den tilbage, kom nu. Holding one. Lad mig du trække den tilbage og skyde, mand. Nej! Oh, damn. Ja, holding one! Hvor er du lort? Lille svin, Alfred. Flyt dig nu fra det hul der. Jeg vil ind i det. Jeg er så god. Jeg fik ni der. Du er så fucking irriterende, mand. Hej! Ej, hvor er du fucking irriterende, det mener jeg. Hvorfor kan den ikke komme noget hurtigere? Det sagde hun også i går, ikke? Ej, den er røget lang. Fuck, den er lang. Ej, okay, jeg ring. Nej! Alfred, er din nu? Nej, ja, jeg ryger hul, ja. Hole in one, sådan. Det er jo som normalt. Ah! Ej. Okay, Claus, vi deler den. Ja, vi deler gerne hul. Men jeg kan jo slet ikke se, hvor jeg er henne. Jeg kan jo ikke se, hvor det er. Hvor er det hul henne? Jamen, du kan jo dreje på dit kamera. Jamen, jeg kan sgu da ikke dreje det. Hold højret, ligge. Det hjælper godt nok heller ikke meget. Nå. Fuck, sådan lige akkurat ikke langt nok. Den er for stor jo, altså. Det er bare super sjovt at se, når andre er fede. Hvorfor er det direkte forbi hullet? Hvorfor er det sådan? Det er så intent. Jamen, hvorfor er jeg så stor nu? Jeg er jo for stor. Det er fordi Alfred har brugt sådan en XL Super Size. Jamen, det bliver ved med at suge for helvede. Fuck, du bliver stor. Der er turbulens i hullet, altså. Jamen, hvorfor er jeg nu så stor? Det er for stor. Du kan ikke se en skid på grund af det der skide flyvende får. Nej, jeg ved ikke, hvor hullet er derhenne. Op, der er sådan en kamera op på at trykke på det. Kan du se, hvor hullet er? Jeg kan ikke se hullet! Fuck, jeg er sgu skide egentlig. Kan du lære Mohammed at svømme?